Hvor er vi henne, Jøden? Vi er på La Vukstok 2017! Vi går 1, 2, 3, så er I bange, lad os godt smide på. Hej alle sammen, Black her. Og jeg hedder Jimedian. Det har været fornøjelse at optræde for jer. Vi håber, vi kunne lide det, og der kom rigtig god stemning i København. Vi kysser masser af kærlighed for os to. Altså, jeg tror aldrig, jeg har nogensinde været til en koncert, hvor jeg har kunne se så mange smil på samme tid. Jeg synes virkelig, det var en dejlig oplevelse. Hvad så, La Vukstok? Det er Mr. Bil her. Det var en kæmpe fornøjelse at spille for jer. Jeg håber, at vi ses igen en anden gang. Måske næste år, måske om 2 år, måske om 3 år. Men så er La Vukstok. Vi glæder os sindssygt meget til at spille for jer. Vi er mercenary, og vi er kommet for at give den gas! Yes! Hvad var det bedste? Jamen det var jo, at der var mange dernede, der kunne synge med på sangene. På de fleste af sangene sang de rigtig godt med. Det var dejligt. Og så havde de skrevet mit navn og hjerter på deres kinder. Og det er rigtig dejligt. Hvordan gik koncerten? Jeg synes, koncerten den gik fuldstændig perfekt. Publikum var så søde. Finn var rigtig sød. Han stod ude backstage og råbte, gulddreng, gulddreng. Guldsmed, han var også god. Det hele gik perfekt i dag. Det er så dejligt at være her. Alle sammen skål! Hvordan spillede Fissemand? Det var sjovt. Det var rigtig, rigtig sjovt. Jeg troede faktisk ikke, der ville komme nogen mennesker, fordi det var som totalt regnvejr og sådan lidt. Men folk holdt der fest og får danserne op på scenen, og ja, det var fedt det der. Håber, vi bliver inviteret igen næste gang. Jeg havde bare mave for første gang nogensinde på scenen. I 20 år har jeg aldrig haft bare mave på scenen. Så det må sige lidt om, at det var godt. Start twerking like Miley. Oh, twerking like Miley. Vi vil gerne sige tak til Silhouetten. Så deltid tak til Silhouetten. Fantastisk. Jeg har aldrig følt mig så elsket som musiker som i dag. Hvilket er en rigtig rar ting. Jeg synes, det var mega fedt, at folk spillede luftgitar. Og bare der var en, der havde en guitar med som publikum. Ja, det var noget af det fedeste. Ja, det folk spillede med. Det var sjovt. Ja. Så for vi kun er 3 på scenen, så følte vi os ikke så alene. Vi ved godt, vi har lovet gulddreng, men i stedet for så får I Johnny Hefti viklet ind i staniol. Så sølvdreng. Sølvdreng i stedet for. Hvad synes I? I har været der fedeste navn på de her festivaler. Sækken med hiphopper. Altid. Sækken med hiphopper er helt fantastiske. Det er så fedt at se dem. Også fordi mange bands, de kommer ikke og spiller hvert år. Alberta har kun spillet 1 år. Søsfinger har kun spillet 1 år. Men sækken med hiphopper, der ved man sgu, der er noget stabilitet. Og de bliver bedre og bedre. Så prøv at forestille jer, sækken med hiphopper i 2018, det bliver jo vanvittigt fedt. Nå, vi glæder os.